sundt blod af Jeppe Aakjær. Jeg bærer med smil min byrde, jeg drager med sang mit læs. Jeg er som den vilde hyrde, der gænder sit kvæl på græs. Se, duggen driver fra norden hen over det bøjede korn, mens solen stiger af jorden imellem oksernes horn. Jeg ser over tindrende marker og langt mod den blånende fjord. Jeg stiger på sejlende arker, men finder ej tolkende ord. Jeg slænger skal mig ind for munden, jeg trækker så langt dens lyd, at kilderne klukker i lunden, og bukkene bræger af fryd. Hvor kan I dog gruble og græde, så længe Guds himmel er blå? Mit hjerte skælver af glæde, blot dukken dynker et strå.